sporet her. Som tur er, så har vi en publik, som også behøver røre lidt på sig, som kanskje kan hjælpe til lidt med at holde sporet øppet, eller hvad man kan sige. Her, der gør jeg sådan en her over, og så fortsætter sporet her. Og det her spor, det kommer at blive vældig mygget længere og vældig mygget mere indviklet. Det bliver vældig små baner. Men dette, det er jeres ridebaner. Det, I skal tænke på her, I får gerne gå den nogle gange, inden I går ud og henter hesten. For det, jeg så vil, det er, at I holder en hånd på hver side af sporet. I skal præcis som på en marked ikke tænke overhovedet på hesten. I skal tænke på jer selv og have et fokus på sporet her. Så I tænker bare på jer selv, og I holder en hånd på hver side af sporet. Når den skal gå frem til jer bak, så holder I her. Om hesten går herud til siden, holder I fortfarande hænderne her. Det bliver strammere og strammere til slut, så kommer den ind igen. Men I holder fast, og uanset om hesten prøver at dreje herud, så holder I fast her, og til slut kommer den tilbage. Og så snart den læmner sporet, så bliver der modstand, fordi I holder fast hver en hånd på hver side. Når I ser, at der pludselig kommer sådan et stræk over her, så her lutter I jer tilbage, tramper frem med benene og siger wow. Om I er kommet her, og hesten ikke har standet, så holder I hænderne over den stræk her, jeg har gjort herover. Der holder I hænderne kvar. Om hesten går frem, så bliver det til slut, så bliver den nødt til at stande kvar her på strikkerne ligesom. Okay, så står jeg her. Men I holder fast i sporet. Det er det enten I tænker på. Det er, at I holder fast i sporet, og hvad en hesten gør, om den prøver at gå en anden retning, så bliver det og det kommer tilbage, for at I holder fast i sporet. Men man går alltså med händerna över halsen då, eller? Nej, I sitter oven på hesten. Man ska också... Og om hestene går ud, så halsen den er helt der borte, så sætter I bare her og holder fast her, og hesten den er helt så bliver det jo strammere og strammere her til sidst. Går den her med hovedet, og så hamner den tilbage på sporet. Forstår du? Ja. Så I tænker ikke på, hvad hesten gør. Hvad hesten end gør. Hvis den traver, skritter eller galopperer eller stutser så her, så gør det bare det. I sætter bare lungt og holder en hånd på hver side af sporet og gør inget annat. När hästen gör så här. Ja. Jag har inte en bild av mig som sitter lugnt på en häst. Hästen börjar göra så. Jag kommer bara... Nej, der holder du bare fast i sporet, og du tænker, jeg skider i hvad hesten gør, jeg holder fast i mit spor. Det är lätt att säga att man ska tänka så. Du skal ikke tænke på, hvad hesten gør, bare glem, at du sitter på en hest. Du skal bare tænke på dig selv. Hvad hesten vil holde på med, det er dens problem. Men du skal holde fokus på, hvad du vil. Og det enda du vil, det er at holde fast i dette spor. Og når der kommer sådan en stopmarkering, så inden, du kan se her, 3 steg inden her. Her sætter du frem hælerne. Her ser du wow. Og her holder du bare hænderne. Og så fortfarande går bliver det. Og så står den her og tænker, nå ja, okay, hun mente det. Förstår ni? Jag förstår idén, jag ser inte själv hur jag gör. Du vet att jag sitter 1,5 meter upp, va? Jeg lover dig, det her, det bliver det enkleste ridning, du nogensinde har lært dig. Det bliver en åbenbaring. Når du har ridt sporet 4 gange, så bliver det helt sådan, wow, oplevelse. Jeg lover dig.